Hej, jeg hedder Pia. Jeg har lavet en hjemmeside, som hedder uldulerne.dk. På den her side kan man købe håndspundet garn, hvor det er spundet på rok hjemme i privatstuen. Man kan fx lave sådan en sød babytrøje. Man kan lave et babytæppe, meget hulmønstret. Vendestrik, det er også rigtig godt at lave ud af håndspundet garn. Det får rigtig god effekt. Tag og kig lidt på siden og kig under farmors garn, Annies garn, Pius garn. Vi vil finde nogle rigtig spændende sager. God fornøjelse.